Så er vi kommet til det tidspunkt, hvor vi skal dele Guds ord sammen. Og jeg skal ligesom afslutte vores emne. Og for jer, som ikke har fulgt med i, hvad der er sket i kirken her de seneste uger, så har vi kørt et emne, som hedder I samme båd. Og i dag, så skal jeg ligesom afrunde det her emne. Og det vil sige, at jeg skal ligesom prøve at lave sådan en eller anden opsummering af tingene. Det synes jeg ikke er nemt, fordi at så kan man komme til at sige et eller andet om, og Jørgen han sagde sådan og sådan og mente sådan og sådan, og så siger han til mig bagefter, det mente jeg overhovedet ikke. Så det her med at sige, hvad de andre har sagt, er ikke altid det nemmeste, og hvad de har lagt i det, men jeg vil prøve at dele ud fra det, som jeg oplever, det som jeg har hørt. Og vi har beskæftiget os med emnet siden den 16. i 8. hvor at vi lavede ud med Jürgen Galonska. Og Jürgen han talte ud fra overskriften i kirken og i samfundet. Jürgen han tog udgangspunkt i den her tekst fra Apostlenes Gerninger kapitel 27. Og hvor mange var med til den dag, må jeg se. Hold op, der var ikke ret mange den dag. Men det er fordi... Men jeg vil anbefale dig, at hvis ikke du har lyttet til det, så er der mulighed for at gå ind på vores hjemmeside, og der ligger alle vores prædikener, både som YouTube, i YouTube-version, også i podcast. Så det vil jeg bare anbefale dig at gøre. Men Jürgen, han talte om dette med Paulus, som bliver taget, Paulus er taget som fange og skal føres til Rom sammen med en hel masse andre fanger og bliver sendt afsted med skib. Og under rejsen og på vej deropad mod Rom, så oplever Paulus en advarsel om at sige til de besætningsmedlemmer, der var ombord, at de ikke bør sejle, fordi at der venter noget uvær og i nogle voldsomme farlige situationer foran. Og hele den her beretning om at være på rejse, og det som ligesom et eller andet sted også var pointen i det her, mange af dem, der var ombord, Paulus inklusive, havde ikke valgt at stige ombord. Han havnede i det på grund af nogle omstændigheder, som gjorde, at han var blevet anholdt, og blev sat på det her skib. Efterfølgende, næste søndag efter, der kommer Leif Pettersson, og Leif han taler ud fra samme beretning, men vender ligesom fokuset på, hvor at Paulus og hans medfanger havner på øen Malta, og hvad der sker, når at de kommer i land, og hvilken indflydelse det får på landet. Og noget af det, der er fantastisk, det er, at det hele starter med en ulykke, det starter med en masse advarsler, det starter med en masse ting, som handler om ikke, at I bør lade være, I bør holde tilbage osv., men ufrivilligt, så bliver de tvunget ind i situationen. Men hvad resulterer det i? Det resulterer i, at en hel befolkning på Malta møder evangeliet. Mange af dem blev helbredt, mødte Gud der. Så at det, som virkede som noget negativt, blev pludselig vendt til noget positivt. Og det var noget af det, som, hvor Jürgen fokuserede på skibet, så fokuserede Leif på situationen, da de så landede på Malta. Senere, søndagen efter, så talte jeg. Og ud fra det, som jeg delte, det var omkring passagerlisten. Ved vi, hvem der er ombord? Når vi tager ud på den her rejse, er du bevidst om, hvem der er med dig? Og jeg skal ikke sige mere om det. Så var Johnny på, og Johnny han leger jo med ord. Er I enige med mig i det? Han er god til at lege med ord. Og hans overskrift, det var, er der plads til et skab? Kan jeg huske, han talte omkring det med fællesskab, ikke? Og så videre. Han talte omkring dette med enhed, at vi tror på én kirke. Og det vil sige, at uanset hvilken sammenhæng en menneske kommer i,
Vi kan meget nemt havne i den situation, at vi stiller os i den position, hvor vi siger, at vi er sandheden. Og det er noget af det farligste, vi kan gøre som mennesker. Det er at stille os op og sige, at det er os, der har sandheden. Det er os, der ved bedst. Og hvis ikke du har hørt på det, skulle du gå ind til, det er en historie om en person, som møder Jesus. Og han bliver så glad, fordi han ser den her store kirke. Og den her kirke med mennesker fra alle mulige baggrunde, kulturer osv. Og så begynder han at se fejlene i de enkelte, og ender med at sidde alene som den eneste sande og retfærdige kristne person. Ja, ikke? Og sådan er det med mange mennesker, sådan er faren også i vores eget liv. Og så var Jürgen inde på temaet omkring, tør du være autentisk? Tør du være autentisk? Det her med at gå med ting i sit liv, at gå med ting, som man måske kæmper med i sit liv, og føle sig fuldstændig alene i verden, at der er ingen andre end mig, der kæmper med det her. Og hele pointen i Jürgens budskab, det var det her med at turde lukke op, fordi vi er alle i samme båd. Det siger, at det du kæmper med, er der hundredvis af andre, der også kæmper med. Så hvorfor ikke turde at være åben og ærlig over for hinanden, og turde lukke op, og ikke være bange for at ligesom blotte sig. Jeg taler ikke om at stå på platformen og udpensle alle sine fejl og mangler, men det at have nogle mennesker omkring sig i et kristent fællesskab, hvor man kan sætte sig ned og turde lukke op, og turde at vise svaghed, og turde at vise, at jeg er altså ikke fuldkommen. Jeg er et menneske, og jeg kæmper mine kampe. Og det at kunne opleve, at uanset hvad du kæmper med i dit liv, at turde være autentisk, og så det at opleve, at uanset, så er du respekteret alligevel, elsket alligevel, og anerkendt alligevel. Og ikke det her med, at fordi man pludselig opdager en eller anden fejl, så skal man ud i en eller anden skammekrog. Men det er, at man får lov til at opleve, at folk kan leve med mig, også med mine fejl. Og så var Johnny inde på, er der plads til, endnu et lejeord, et skub. Hvor at han tog udgangspunktet i 1. Thessalonike 5, vers 10-11, omkring dette, hvor Paulus taler om at formane hinanden. Og ordet formaning i vores sammenhæng har en meget negativ klang. Men når vi ser det ud fra den bibelske, så tales der om at komme tæt på. Kan I huske, for jer der var der, nu skal vi se, om man kan sige det rigtigt, men det ord parakaleo. Kan I huske det? Og ordet det betyder at være kaldet tæt på, om at opmuntre hinanden og opfordre til at hæppe på. Det vil sige, ordet formaning får en helt anden betydning, hvis det handler om at hæppe på og skubbe på. Sige, kom nu, du kan gøre det. Det kan lade sig gøre. Det er det ord, der bliver brugt, når vi i den danske bibel læser formaning. Og det har en helt anden virkning, end det, der måske klinger i vores ører. Nemlig en meget positiv virkning, der giver mig lyst til at blive formanet. Der er ikke noget, der er værre end at blive formanet, hvor du oplever, at der er en vrede bagved, eller en bitterhed bagved, eller et eller andet, hvor det ikke er hjerterelation. Men det at få lov til at opleve, at et menneske, som opmuntrer mig, fordi vedkommende tror på mig, det giver en helt anden oplevelse. Det er jo ligesom de ting, vi har været igennem. Og nu skal jeg afslutte. Ikke prædiken lige nu, men afslutte emnet. Og det, som jeg har fået lagt på hjerte, og det ord, der ligesom kom til mig, da jeg ligesom prøvede at tænke, hvad er summen af det, vi har oplevet? Så er det i samme båd med respekt. Det ord respekt. Citykirken er for mig et hjem. Jeg har mit hjem med min kone og min familie, men Citykirken er absolut også et hjem for mig. Og noget af det, som betyder meget for mig, det er, at når jeg kommer her en søndag, eller møder kirken i fællesskaber på forskellig vis, så oplever jeg en utrolig glæde og en taknemmelighed for at være en del af et fællesskab, og være en del af et hjem. Jeg elsker den her kirke. Og jeg nyder at komme her hver eneste søndag. Det, der også er en gave, det er, at vi er forskellige.
Du kommer fra din baggrund, jeg kommer fra min baggrund, og vi har forskellige opfattelser. Vi kan sige nogle ting til hinanden, og vi kan opfatte forskelligt. Men hvis kernen i os, fundamentet i os, er respekt, så vil det, du siger, altid have en helt anden klang, end hvis ikke der ligger respekt bagved det ord, du siger. Vi har nogle værdier, som vi ofte tager frem i vores gudstjenester. Og blandt andet så har vi en værdi, der hedder, at vi er for respekt. Fordi alle fortjener det. Alle mennesker fortjener respekt. Og vi har skrevet sådan her. Vi ved, at et hvert menneske har uendelig værdi, er villigt og skabt unikt af Gud og i hans billede. Vi tror, vi kun kan modtage fra hinanden, når vi respekterer hinandens positioner og roller. Det er en af vores værdier, for respekt. Er vi lykkes i det? Det må den enkelte kunne svare. Men det er i hvert fald vores forsøg, og det er i hvert fald vores ønske, at er man en del af et fællesskab her, når mennesker kommer ind i fællesskabet, møder os, om det er her i kirken, eller på arbejdspladsen, i hjemmene, eller hvad det er, at mennesker bliver mødt med respekt, uanset hvilken baggrund, hvilken tro, hvilken opfattelse, overbevisninger de har, at de bliver mødt med respekt. At møde mennesker med respekt betyder ikke, at jeg skal synes det samme som dem. Og jeg skal mene det samme som de mennesker. Men det at møde mennesker med respekt, det er, at jeg kan godt tåle, at nogen siger noget til mig, som jeg er dybt uenig med, men alligevel kunne respektere det menneske, for det menneske, som det er. Hvorfor er det så vigtigt? Johnny har nævnt i en af sine taler, konfrontation uden relation bringer separation. Jeg har så vendt den lidt, og den rimer sig ikke, for jeg ødelægger den lidt. Det er, fordi jeg er ikke så god til det der. Men jeg har skrevet sådan her, at konfrontation uden respekt bringer separation. At konfrontere et menneske uden respekt for det menneske bringer separation. Og derfor er det faktisk en god målestok, at når man ligesom har været i en eller anden dialog, at man nogle gange så spørger sig selv, hvad har den dialog bragt med sig? Kan jeg kigge det menneske i øjnene med fuld frimodighed og have en rigtig god følelse efter den samtale? Så vil lykkes godt i det. Hvis jeg ikke tør kigge vedkommende i øjnene bagefter, så er det et eller andet galt, så er det et eller andet, der ikke helt var, som det skulle være. Fordi så er det et eller andet, der har skabt distance til os. Og der mener jeg, at det er vigtigt, når vi taler om respekt for mennesker og respekt for hinanden, at vi får gjort op og måske vender tilbage og får ryddet op i det, for ikke at det her det skaber distance mellem dig og dine medkristne eller venner, naboer, eller hvad det kan være. Det er, jeg tror på, det her det handler om hele livet. Hvorfor fortjener mennesker respekt? I 1. Mosebog, kapitel 1, 27, der står der, at Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. At Gud skabte mennesket i sit billede, burde efterlade en vis respekt i os. Og det vil sige, at uanset hvem du møder på den her jord, uanset hvilken baggrund de har, om de er danskfødte, om de kommer fra Asien, om de kommer fra Afrika, om de kommer fra Mellemøsten, uanset hvor mennesker de kommer fra, hvert eneste menneske uden undtagelse er skabt i Guds billede. Det er ikke alt, hvad vi gør i vores liv, som afspejler Guds billede. Men som mennesker, så er vi skabt i Guds billede, og derfor fortjener mennesker den respekt. Og også vi bør respektere Gud for hans hjerte
og hans syn på de mennesker, som vi møder omkring os. Vi havde på et tidspunkt sådan en sådan en slogan, der kørte jeg tror det var næsten hele verden. What would Jesus do? Men det er faktisk et godt spørgsmål at stille sig selv. Hvad vil Jesus have gjort? Kan jeg se mig selv i spejlet bagefter og så sige, det jeg sagde, det jeg gjorde, det vil Jesus også have gjort. Og jeg ved godt, det lyder måske lidt besværligt, hvis man skulle gøre det hver eneste gang, man har haft en samtale. Men et eller andet sted, så tror jeg, at det er godt at spørge sig selv, hvordan er mit hjerte i det her? Hvad er det, jeg afspejler? Hvad er det, jeg giver til mennesker omkring mig? En af de, vi kan lige læse her fra Wikipedia. Der står sådan her, at oversat fra engelsk, respekt, også kaldt agtelse. Prøv at lægge mærke til, hvad der står her. En positiv følelse eller handling, der vises over for nogen, eller noget, der betragtes som vigtigt, eller holdes med høj agtelse eller respekt. Det formidler en følelse af beundring for gode eller værdifulde kvaliteter. Det er en god ting at kunne efterlade det. Der er en beretning i Bibelen, som har fulgt mig og har betydet rigtig meget i mit liv. Og som jeg er vendt tilbage til i mange sammenhænge. Og det er beretningen om kvinden i farisæernes hus. Og det er sådan, at Jesus han er gæst i Simon farisæernes hus. Og på et tidspunkt, så kommer der en kvinde ind. Og den her kvinde, hun kommer bagfra. Og der står, at hun knæler ned. Og hendes tårer løber ned på Jesu fødder. Og hun vasker Jesu fødder med sine tårer. Og så sker der to reaktioner inde i rummet. Prøv at lægge mærke til, hvad der står her. Da fariseeren, som havde indbudt ham, så det, tænkte han ved sig selv. Hvis den mand var profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham. Og er det en, der lever i synd? Bare den der sætning, ville han vide, hvad slags, eller vide, hvad det er for en slags kvinde. Bare den sætning. To reaktioner. Den ene reaktion, det er Simon, fariseeren. Han ser ikke den her kvinde med respekt. Han ser kvinden med alle hendes fejl, alle hendes mangler, alt det, som hun har gjort forkert her i livet. Men hvad gør Jesus? Han ser kvinden med respekt. Og betjener kvinden, forsvarer kvinden, og stiller sig på hendes side i forhold til den her retfærdige. Til synligheden troede han, at han var den her retfærdige person, fariseeren, hvor han pludselig oplever den her modsætning, at Jesus han reagerer på den måde, som han reagerer. Og hvad er hans konklusion? Jamen, så kan han ikke være nogen profet. For hvis han var profet, så ville han vide, at den her kvinde, hun har syndet, og hun har begået de fejl. Og ved du hvad? Vi kunne pege på hinanden, og vi kunne kigge på hinanden. Og hvis det var fokuset i alt det, vi gjorde, så vil kirken være et forfærdeligt sted at være. Men det at kunne komme ind i et fællesskab, det at blive mødt af mennesker, som trods mine fejl, trods mine mangler, kan se mig i øjnene, elske mig, respektere mig, anerkende mig som et menneske, der er skabt i Guds billede, at Jesus han døde lige så meget for mig, som han gjorde for de mennesker omkring mig. Jesus mødte Simon fariseeren med respekt. Og han mødte kvinden med respekt. Vi kunne kigge på forskellige befolkningsgrupper, også i vores eget land. Og nogle gange så kan jeg godt fange mig selv i udtalelser, som jeg bagefter bliver faktisk lidt ked af, at jeg har sagt, hvor jeg er nødt til at bede Gud om tilgivelse. Fordi hvem er jeg, der skal dømme? Og der kan være nogle befolkningsgrupper,
som et eller andet sted skaber forargelse i mit liv, når jeg ser nogle ting, når jeg ser uretfærdighed. Men jeg ændrer ikke på, at de mennesker er skabt i Guds billede. Så det er ikke fordi, jeg anerkender eller respekterer det, de gør, men jeg er nødt til at respektere dem som menneske. Da jeg bad for gudstjenesten af det, så kom den her sætning til mig. Hvorfor, det ved jeg ikke. Men det kom bare til mig. Muslimer er ikke djævelens børn. Muslimer er ikke djævelens børn. De er mennesker skabt i Guds billede. Betyder det, at vi er samme tro? Nej. Betyder det, at jeg anerkender alt, hvad der er gjort rundt omkring i verden? Også ud fra den muslimske tro. Og ting som forarver og så videre. Hvem er du, der skal dømme de mennesker? Vi fordømmer alle onde handlinger. Absolut. Men vi har brug for, uanset hvem det er, at mennesket bliver mødt med respekt. For hvis mennesker ikke bliver mødt med respekt, så skubber vi mennesker fra os. Men møder vi mennesker med respekt, uanset hvilken baggrund de har, uanset hvilken tro de har, uanset hvilken overbevisning de har, så vil du opleve, at mennesker bliver draget til dig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde sådan en meget speciel oplevelse, da jeg bad. Og jeg så også det her tildækkede ansigt for mig. Jeg ved ikke, hvad der bor i den kvinde, som går bag ved det slør. Og jeg fik ligesom det her spørgsmål i mit hjerte. Kunne det være, at det var et menneske, som havde givet sit liv til Jesus, men på grund af nogle omstændigheder, ikke var i stand til ligesom at bekende sin tro? Pas på, hvordan vi dømmer mennesker. Og lad os vise mennesker den respekt, de fortjener. Det, at jeg er blevet respekteret, burde gøre, at jeg respekterer andre. Så hvad er målet med min forkyndelse i dag? Det er, at du sidder tilbage med en følelse, en overbevisning, at hvert eneste menneske er elsket af Gud. Der var et skriftsted, der blev læst i en af søndagene her, fra 1. Johannes 3:16. Derfor kender vi kærligheden, at han satte sit liv til for os. Så skylder vi at sætte livet til for vores brødre. Kærligheden. Derfor kender vi kærligheden, at han satte sit liv til for os. Og vi skylder at gøre det samme over for vores medmennesker rundt omkring. Så min opsummering af denne her periode, og det der efterlader den største underskrift, der ligesom blev efterladt i mit hjerte de her søndage, det er, mennesket fortjener respekt. Og ham eller hun, du sidder ved siden af, fortjener respekt. Amen. Skal vi bede sammen? Jeg takker dig, Jesus, for hver eneste en, som er kommet her i dag. Takker dig, Gud, for også dem, som sidder derhjemme i stuerne og følger med. Jeg takker dig, Gud, fordi at hver eneste en af dem erkendte dig og elskede dig. Jeg takker dig, Gud, fordi at du møder hvert eneste menneske. Jeg beder for hver enkelt, og beder om, at de må være mødt af dig, Gud. Jeg har en vanvittig stærk oplevelse lige nu her. Og jeg ser en kvinde i en stue. Og det er første gang, du åbner op for skærmen, og så følger med i gudstjenesten her. Og jeg bare hilsen til dig, at Gud har draget på dit hjerte, og Gud kommer til at møde dig. En oplevelse er, at der har været en enorm kamp i dit liv, og det enorme mørke, der har lammet dig. Men jeg oplever bare Guds kærlighed, der bare strømmer til dig lige nu her. Og det er første gang, du ser ind i den her gudstjeneste her,
Og jeg beder for dig, at Gud skal møde dig, og jeg vil bare opmuntre dig til at tage kontakt. Vi vil gerne hjælpe dig, vi vil gerne være med til at bede for dig. Må Gud velsigne dig. Amen. Halleluja.